Vi skal høre om en af de kendteste skuespillere i 1800-tallet. Piger, nu skal I danse æggedansen. Ja, far. Det er ikke en god idé. Gæsterne kan kigge dem under skørterne. Du har ret, Herman. Lad os tage dem på balletskolen. Nå, Det gør vi. Velkommen til den kongelige balletskole. Ha' det godt, små piger. Lad os nu se, hvad I kan. Vi kan flere danse. Nye piger. De kan ikke særlig meget. Og deres kjoler er lidt korte. Og lidt slidte. mine damer og herrer, må jeg præsentere et helt nyt talent. Hanne Petkes. Wer reitet so spät durch Nacht und Wind? Es ist der Vater mit seinem Kind. Hat den kranken Sohn in dem Arm. Fasst ihn sicher, hält ihn warm. Med denne første sceneoptræden blev Hanne vældig kendt. Hun fik dermed mange roller, både i balletten og ved skuespil. Meget fin præstation. Goddag, lille Hanne. Jeg har skrevet et skuespil til dig. Det er Mulatten. Og jeg vil skrive en vaudeville. Goddag, Endermenslærer. Goddag, fru Gyldenborg. Goddag. Hyggeligt at møde dem. Goddag, madame Vækschal. Goddag, Nielsen. Vi er samlet i dag for at indvie disse unge mennesker. Vil du tro på faderen, sønnen og helligånden? Johanne. Ja, det vil jeg. Her er et guldkors, Johanne. Mange tak, Heiberg. Hvor ser hun fin ud i den kjole. Vi er samlet i dag for at forene to parter. Johanne Louise Petkes og Johan Ludvig Heiberg. Johan Ludvig Heiberg, vil du tage Johanne Louise Petkes til din ægte hustru? Ja. Og vil du, Johanne Louise Petkes, tage Johan Ludvig Heiberg til din ægte mand? Ja. Og dermed indledte de et langt samliv og arbejdsliv og levede lykkeligt mange år. Vi flygter fra Stemor. Hvor tager vi hen? Jeg ved det ikke, men vi må finde arbejde. Goddag, smukke pige. Hvad hedder du? Jeg hedder Henriette. Jeg hedder Heinrich. Jeg er flygtet sammen med min søster fra Tyskland. Jeg er fra Østrig. Jeg vil ikke i militærtjeneste. Heinrich og Henriette giftede sig. De fik 9 børn. Da Johanne blev født, var det 20 graders frost.
Se, hvor I kan den æggedans. Det er ikke rigtigt. De skal ikke optræde på billiardbordet. De skal hen på balletskolen. Hallo! Dejlig øl! Ja, så vil jeg gerne have en adagio. Og her er de nye piger. Goddag, herre balletmester. Nå, det er dit nye. De ser lidt fattige ud. De kan sikkert ikke noget. Du liebes Kind, kommen geh mit mir. Gar schöne Spiele spiel ich mit dir. Manch bunte Blumen sind an dem Strand. Meine Mutter hat manch gülden Gewand. Hvor var det smukt, Johanne. Tak, Heiberg. Jeg må se, hvad der foregår. Goddag, Johanne. Kom du og prøv dine roller hos mig. Tak, Lindgren. Hvor er hun smuk. Vil jeg gerne skiftes med. Nu skal I høre. Jeg har bestilt et sæt meget smukke smykker. Hun tager mig. Det går ikke med alle de elskere. Jeg vil giftes med Johanne. Jeg venter til hun er konfirmeret. Jeg har skrevet et stykke til dem, Johanne. Jeg har skrevet et stykke til dem, Johanne. Ja, hun er en særlig pige. Hende kunne jeg godt tænke mig at blive gift med. Heiberg skrev hver aften et kapitel af en roman til Johanne. Nu lægger jeg et nyt kapitel ind til hende. Og nu er du blevet konfirmeret, Johanne, og optaget i den kristne menighed. Mange tak, herr pastor. Og nu er I rette ægte folk. Mange tak for den smukke pynt i kirken. Og nu er du endelig blevet min kone. Hermann havde jo begået underslæb og skudt sig. Man fandt på hans krop en guldmedaljon med en lok af Johannes hår. Denne fik Johanne og gemte den til sin dages ende. Vi er i vinhandler Hansens butik. Goddag, jeg hedder Heinrich. Jeg er fra Østerrig. Jeg er flygtet fra militærtjenest. Har de arbejdet til mig? Jeg mangler en vinlærling. Du får ansættelse her. Mange tak. Goddag, jeg skal have en flaske champagne. Værsgo. Igen en flaske champagne. Du er sød. Vil du med på søndag og gå tur? Ja. Efter en tid giftede Henriette og Heinrich sig. De fik mange børn, men pludselig en aften. Hjælp! En kanonkugle! Lad os flygte. Det brænder jo overalt. I 1812 kom Johanne til verden. De sidste af de 9 børn. Hun voksede op og lærte at danse. Det er sjovt. Det er jo dygtige piger. Det er ikke passende. De skal på balletskolen. Jeg vil følge dem derover. Ja, det er da en god idé. Næste danspige. Nej, Se dem. hvorfor kjolerne? Her er de nye elever. Tak for det. Efter nogen tid havde Hermann, Amalie og Johanna at skrive. Her er et klaver til dig. Er det til mig? Kun til mig? Mange tak. Ja, det er kun til dig. Johanne blev en but hos fru Gyllenborg, Heibergs mor, og mødte mange vigtige digtere og kunstnere.
Meget dygtigt, min pige. Tak, herr Heiberg. Lad mig introducere dig for min mor, fru Gyldenborg. Hvor dygtigt. Meget interessant, unge pige. Uff, uff, uff. Uff, uff, uff. Lad mig se, hvad der foregår. Jeg vil mægtig gerne skrive et drama til dig, Hanne. Jeg vil skrive et lystespil. Johan Ludvig blev forelsket i Johanne. Han skrev en skufferoman til hende, og senere friede han. Og vil du tage Johan Ludvig til ægte? Ja. Og vil du tage Johan Louise til ægte? Ja. Således blev det gift og levede lykkeligt mange år. Og Heibergskolen, den er opkaldt efter dem.